Du må gerne tale, jeg sætter bare musik på videoen, så du må gerne tale. Nej. Åh. Han så redder mig igen. Ja. Du er et forbløffende lille væsen. Ej, de skal lige se det her. Laboratoriet til en vifte af invasive undersøgelsesprocedurer. Nogle sidste ord. Guak. Guak. Jeg kan godt lide det ord. Hvorfor kan han lide guak? Der var mange videnskabelige gennembrud, der er blevet muliggjort af dyreforsøg. Du er meget egoistisk. Skal vi samme vej? Hvad er I der? Han gjorde det igen. Hvem helvede tror du, du er? In the face. Ja, donutkongen, ved du ikke det? Autopilot tilpas. Hvorfor? Hvorfor smider du dit liv væk fra det der kræ? Det er derfor, jeg ikke har venner. Først er man nogens forlover, de vil holde bryllup i udlandet, som om ingen har bedre ting at tage sig til. Lad det nu. Hvor kom vi til? Nå ja, du skulle lige til at dø. Ja. Du holder dig væk fra vores sheriff.